Søger du et hyggeligt og festligt selskabslokale i Greve, så er Café Korn lige stedet for dig. Her i Café Korns selskabslokaler kan du invitere helt op til 100 gæster. Om det er fødselsdag, barndåb eller reception, det er helt op til dig. Uanset om du ønsker en buffet eller en fastlagt menu, så kan kokken sørge for alt fra glutenfri anretninger til veganske, så alle gæster kan føle sig velkomne. Café Korn er familiedrevet af familie Poulsen, som har en baggrund inden for landbrug og fødevareproduktion, og derfor lægger vi stor vægt på gode råvarer. Du slipper for at betale leje i lokalet, depositum og rengøring. Så hvis du ønsker et hyggeligt selskabslokale til enhver lejlighed, om det er brunch, frokost eller kaffe, så kom ned til os i Café Korn i Wales eller send os en mail. Waves. Enjoy the new.